Så vi har jo nogle meget åbne hjørner, specielt hvis du filmer derovre. Kim Tilborg Petersen har været OB-fan, så længe han kan huske. Al stemningen den fiser bare lige ud af stadion. Jeg har været OB-fan i en, ja, siden barnsben. Vi møder ham på det tomme stadion. På en dag, hvor politikerne skal tage stilling til, om de vil støtte en renovering af stadion. Det ville være fantastisk. Der er ingen tvivl om, at vi har et af de mest utilsvarende stadions i Danmark, og vi er slet ikke på niveau med de klubber, vi gerne vil sammenligne os med. I næsten et år har Odense Kommune og Odense Sport og Event været i dialog om en modernisering af stadion. Du sætter med garanti i regnvejr på de lyse stole, hvis det er regnvejr. Det viser en aktindsigt, som TV2 Fyn har fået. Et projekt, som Odense Kommune går forrest for at få til at ske. Altså faciliteten skal være i orden, så man kan spille Superliga-fodbold. Forleden dag, der indgik vi en aftale for velfærdens fundament på 1,8 milliarder. Og der sikrer vi renovering af folkeskoler, udbygning af dagtilbud, at vi har seniorboliger, plejehjemspladser nok, demenspladser, og vi sikrer faktisk også, at vi kan renovere gamle kunstgræsbaner, anlægge nye kunstgræsbaner og renovere vores bestående idrætsfaciliteter. Og havde den aftale ikke været på plads, så har jeg heller ikke foreslået, at vi skulle bruge penge på stadion. Jeg ved også, at vores udbaneafsnit det er rigtig slidt. Bedre faciliteter vil skabe en helt anden oplevelse på stadion, mener den mangeårige OB-fan. Det vil løfte klubben, det vil løfte fanscenen, det vil løfte tilskuertallet på sigt, at fansene får nogle bedre forhold. Det vil betyde, at der kommer flere fans, og det vil skabe en bedre stemning, og dermed vil det løfte spillet på banen, og det vil også få nogle flere fans til at komme herud og blive ved med at komme, fordi de får en større oplevelse. De ønskede forbedringer anslås til en samlet pris på omkring 100 millioner kroner, men borgmesteren afviser, at kommunen vil lægge hele beløbet selv. Jeg kan roligt sige, at vi kommer ikke til at lægge 100 millioner ud up front til det. Der er flere parter, der skal på banen og være med til at finansiere den her modernisering. Jeg ser for mig, at vi skal lave et offentligt privat partnerskab mellem kommunen og så en eller flere private investorer, som kan se en idé i at være med til at lave en by- og erhvervsudvikling omkring stadion. Odense Kommune ejer størstedelen af Odense Stadion. Derfor er det også kommunen, som skal sørge for, at faciliteterne er i orden, mener borgmesteren. OB som klub er jo en kommerciel virksomhed. Er det rimeligt, at I så går ind og ligesom støtter dem med penge? Jamen, du kan ikke stille spørgsmål på den måde, fordi at vi ejer Odense Stadion. Det er vores. Det er ikke OB eller Odense Sport Event, der ejer stadion. De ejer en af bygningerne derude. Vi ejer alle de andre. Så vi har altså forpligtelsen til at sikre, at det er nogle forhold, der gør, at man kan afvikle Superliga-kampe på det. Men det er jo OB som klub, som får noget ud af, at I renoverer stadion, selvom det er jer, der ejer det. Jamen, vi skal jo gøre det sammen med dem. Jeg vil gerne have, at alle parter forpligter sig til hinanden og lægger penge på bordet. Og det er også de samtaler, jeg har haft med investorer. Det er der faktisk en interesse i nu. Nu håber Kim Tilborg Petersen kun på én ting. Vi er kommet meget bagud, og det har haltet i mange år. Klubben er bevidst om det, og kommunen er bevidst om det. Det er mega fedt, der er dialog. Det er på tide.